Hej. Hej. Velkommen til Dresden. Tak. Dag 2. Vi er ankommet i går. Rimelig sent. Jeg har fået forkølelsesår. Det er det eneste, der er sket for mig, siden vi ankom i går. Ja. De andre har været ude, og inklusive dig, Henrik, Slubert, har været ude fulde sig. Så jeg er nok den eneste, der kommer til at holde fanen højt til Shame on me. Ja. Rune, han er supposedly faldet og slået sig grimt. 2 gange. 2 gange og slået sig rigtig grimt. Det gør faktisk ondt. Det her det er en nydelig springvand. Det er ret flot. Det er bare fri. Det var fint.